Det der sker nu, det er, at vi putter natrium i vand. Når natrium og vand de reagerer med hinanden, så danner det en masse varme og brint. Og når varme og brint de mødes, så kan det give et lille brag. Det der skete her, det var, at brinten den blev antændt af den varme, som reaktionen gav.